når man tog den som sådan en lille knæk, der ikke havde fået kørekort endnu. Så vidste man nu det alvor, ikke? Ja. Som vi siger i Jylland. Ja. Det er fedt. Ja, det er fedt. Der er rigtig mange dejlige klassiske biler, og så er der jo de sådan klassiske klassikere. Og en af dem har jeg fundet her. Jeg har taget over til Mike Garage. Jeg har fundet Jens Christian Randrup. Og vi har fundet altså bilen fra vores ungdom, kan vi vel godt kalde det. 911 Turbo, The Original Whale Tail, Widowmaker, hvad vi nu kalder den, ikke? Og fuldstændig rigtigt, som du siger. Det her, det er jo en klassisk klassiker. Og det er måske et begreb, vi kan bruge, når man er oppe i vores alder. Men det var den, man havde på drengeværelset, og det er den, vi har hørt utallige historier om. Og som vi har set i alverdens afskygninger. En bil og en legende, der aldrig uddør. Og på trods af alle de nye modeller, der kommer, og som årene går, så den der, den står og shiner. Og hvad til gør det. Når man ser en 11 Turbo bagfra, den lignede jo en lille ladvogn lastet med meloner. Altså, der er jo ikke noget, der siger en 11 Turbo som den her kæmpe spoiler, vel? Med indbygget picnicbord. Jeg får sådan en følelse af, om Ferdinand Porsche, han har stået foran sin havegrill og så tænkt, hvis man nu kommer sådan en gummibande rundt om, så har man jo faktisk en fin bagspoiler til en 911 Turbo her, ikke? Det er altid sjovt med en 911 Turbo, når man lukker motoren. Man er altid i tvivl om, det kan lade sig gøre, ikke? Men altså, det er jo ikke fordi, der ikke er en mening med galskaben. Da modellen den får intercooler, så den her intercooler, den skulle også have noget luft. Og det gør man altså via den her bagspoiler. I og med, at motoren ligger bag i, så er det jo lige meget med luftindtag foran og sådan noget, hvor vinden faktisk selvfølgelig rammer bilen først. Så der var kun én ting at gøre, det var at lave en eller anden foranstaltning bagpå, hvor den her bil den kunne få noget luft ned. Og det blev så via den her spoiler. Og så er vi jo i øvrigt også i en tidsalder, hvor vi så, at Ferrari'erne begyndte at få gælder, og Mercedes AMG og Brabus og alle de der, jamen, jo bredere du kan lave bilerne, jo mere gælder, jo mere luft, og det gav udtryk for det hele, desto mere ramte du tidens trend designmæssigt. Og så det der med, at den havde 300 hestekræfter, det er jo ikke vildt i dag. Det var vildt dengang. Det var både vildt, og den kom jo på et tidspunkt, hvor den var jo politisk hamrende ukorrekt. Hele verden stod foran den kæmpe oliekrise, og så kom de med den der lille bil der. De startede med 260 hestekræfter, så gik der jo ikke særlig lang tid, så fandt de ud af, at der skal have lidt flere. Og så fik den ladeluftkøler, og så fik den 300 hestekræfter. Og som du siger, det der ekstremt brede karosseri, lige sådan en colaflaske, man står og kigger ned på på langs på fire hjul. Jeg havde egentlig utrolig mange begreber imod sig dengang, og så har den bare gået sit eget stille liv igennem og blevet fuldstændig legendarisk. Det har eksisteret lige siden, og det er jo sådan et godt bevis på, at det var noget, der fungerede. Ikke? Det her er en bil fra USA. Mange af de der klassiske 911'ere kommer fra USA. Den her er lidt sjov, fordi den har både lidt patina, og der har noget dansk historie, og så er den renoveret nogle steder, men ikke over det hele. Så kan du ikke lige prøve at forklare, hvad historien er med den her? Igen, som du siger med et klassisk eksempel på en klassisk klassiker, så eksemplet med den her 930 Turbo er, at den kommer fra USA. Og vi ser utrolig mange af de 930'ere, der kører i Europa, oprindeligt stammer fra USA. Fordi den blev så hurtigt populær derovre. Og fordi det marked kunne tage så mange biler. Sådan rent, hvad skal man sige, sundhedsmæssigt er den fuldstændig fejlfri, og der er ikke en rustplet i karossen, som vi ofte ser måske, der har været på de europæiske modeller, fordi den har levet under nogle varme og tørre forhold. Lakken har noget patina, og det er egentlig meget sjovt med den her, fordi den ejer, som der tager den hjem, er lidt bevidst om, at den skal bevare det der, hvad skal man sige, Miami-californication-look. Men når man så kommer ind i bilen, så har han haft det sådan. Han gad ikke at se på løse dørbeklædning, eller et rat, der flosser lidt, eller nogle sæder, der var trætte og sådan noget. Så der har den faktisk fået en komplet makeover med en komplet ny læderkabine, hvor man har været tro mod den oprindelige kulør, og beholdt det her bordeauxfarvede 80'er-look i kabinen. Så jeg synes faktisk, den har en utrolig fin karakter i relation til det setup, som vi ser på den. Ja, fordi en 911 kan jo godt, de kan godt komme til at se lidt trætte ud. Det er jo også en bil nu, den her den er fra 86, ikke? Og det er jo, må vi jo erkende, en del år siden efterhånden. Ikke? Ja. Så sådan en 911, den kan godt blive en lille smule træt. Jeg synes, det er en meget sjov kombination her med, at den er en original bil udvendig, fordi det kan man aldrig genskabe. Og så føles den frisk og lækker indvendigt, ikke? Og så de 4 gear, altså det er jo sjovt at sidde i en bil med 4 gear i dag, ikke?
Det ser man jo. Det ser man jo. Det ser man jo aldrig mere, altså. Men det var det, som Porsche mente, du havde brug for, når du kørte en 11 turbo. Der gik jo en overrække, hvor man klarede sig med fire gear, og forlydner siger jo, at du i sådan en her kan ramme 100 km i timen i første gear, så højt gearet er den rent faktisk. Husk at betale i 17 bremser, ikke? I 35 og 17 bremser er det samme, siger Jan Kalmer. Det, der jo gjorde dem meget overraskende at køre, det var den her med, når du kom i 4. gear og gearede ned i 3. Og slap speederen, og så lå den jo sådan set og bygget tryk op på turboen. Så når du trådte på gassen igen, så kom hele det der ketchup-effekt. Ikke? Den fik jo det der med, det der imitør med. Det var, og køre den var ligesom at kaste en hammer med skiftet forrest. Ikke? Præcis det der hammerbegreb, du fortæller om der, det har vi jo hørt gang på gang. Og det var den klassiske situation med den bil der. Og havde der været en smule fugt i vejrudsigten dagen i forvejen, jamen så var det nok til, at du simpelthen røg af vejen. Og deraf synonymet The Widowmaker og hvad den ellers har fået af kælenavn, den bil her. Men det kommer simpelthen af den situation med det turbotryk, som der kom så meget bag på folk. Og der var jo ikke noget med ESP eller traction control dengang. Altså du overladte til dig selv, og der var ikke nogen, der kom og redde dit liv. Så det gik altså galt for mange i en 11 turbo. Problemet med en 11 turbo, det var jo, at man ramte altid, stort set altid noget med bagenden, hvilket var den dyreste ende at ramme noget ved. Altså, det skal man huske med en Porsche. Hvis man skal køre ind i noget, så skal det være med, fronten, fordi den anden ende, det er virkelig mere bekosteligt. Det er korrekt. For mange andre biler, der vil de jo nærmest være kørt færdige, når det er gået 116.000 km. For en Porsche, så er den er ved at blive tidlig middelalderen, ikke? Der er jo masser af kilometer tilbage i sådan en. Det, der sker med de her ofte, det er, at synkromesser og lejer og sådan noget i gearkasserne, det kan man godt mærke, når det bliver træt, for det er du ikke i tvivl om, når du skifter gear i dem. Og denne her har så været hos en af de danske Porsche-specialister og fået renoveret gearkassen, men motoren er der faktisk ikke rørt ved. Og det er lige før, jeg tror, at da denne her bil, den var fabriksny, og hvis den havde været ude at køre en tur, og så stod en time, og man går ind og starter den, så laver den sådan en blå røgsky, fordi at tolerancer i lejer og turbo og sådan noget dengang, jamen der røg altså noget olie igennem. Så det er ikke engang et tegn på, at sådan en bil her, den er slidt. Fordi der skal altså lidt olie til for at holde den her kørende. Det er jo også altså det her med, at Porsche jo altid bygger de her biler med. De starter med at prøve det hele igennem på Le Mans. Og hvis det kan holde 24 timer til Le Mans, og hvis de kan få det til at vinde en 6-7 gange træk, jamen så kan det sgu også holde til dig som regel. Ikke? Jo. Men der er altså, man siger, der er altid, det ryger altid, når man starter en luftkølende hjælpe. Det er sådan et sundhedstegn, ikke? Du har den her flat 6 engine, hvor du har de her langsliggende cylindre her, og når den har været varm, og den er luftkølet, den her konstruktion, den kan altså godt give sig lidt. Det betyder også, at der står lidt olie i cylindrene bagefter, når sådan en motor, den har været varm. Når du starter den op igen, så skal det brændes af, og sådan er det på en luftkølet 911. Så er der jo det med den her bil, at den er med dansk afgift, og den står jo til salg her hos dig, så hvor meget vil du som gammel Porsche-pusher være bekendt dig for sådan en 11 turbo? Vi har lige været igennem en afgiftsomlægning, hvor det i den grad er gået ud over biler som dem her. Og det vil sige, det er de moderne veteranbiler, det vil sige dem, der lige er blevet veteranbiler, som havde nået at få en høj pris i 80'erne. Denne her bil, den er fra 1986, hvor den har haft en ny pris i Danmark på måske op mod 2 millioner kroner, hvilket var svimlende mange penge i 1986, men den var meget bekostelig. Og de nye afgiftsregler gør så, at veteranafgiften, den er steget voldsomt på basis af den originale pris for dengang. Og det gør altså sådan en her, den får en afgift på, jeg vil skyde afgiften i dag til omkring minimum 400.000, hvis du vil hive en brugt bil hjem. Når du så kigger på, hvad metallet koster alene på det tyske marked og på det amerikanske marked, og du lægger de to tal sammen, jamen så er du altså et stykke over 1 million, hvis du skal ud og hente sådan en bil her i tilsvarende stand. Vi har valgt at sætte den her til 900.000, hvilket jeg faktisk vil sige er et godt tilbud på 930 turbo i dag, på baggrund af, at afgifterne er blevet, som de er. Afgiften på denne her bil, den er blevet tilvejebragt for nogle år tilbage, så det er et lukket kapitel, og nummerpladen er til at gå ind og hente i skabet, og så kan du køre uden om leasingselskaber eller alt muligt andet. Du kan bare plader på den bil her til den pris, vi sælger den til. Så du leder efter en 911 turbo i en dejlig 80'er kulør med en frisk kabine og patineret yder, så står den her hos My Garage. Så længe det var, for husk nu, at bilerne, der er med det her, de har det altså med at blive solgt. Nu må vi jo se, om den her
garanteret ikke er nogen undtagelse på den regel. Skal vi lige tage lidt op? Er der flere nu? Er der en til? Vi skal lige have Jan. Vi skal lige have Jan igen også. Hvad sagde den, Kalmer? Jeg kunne slet ikke kende dig med, med mundbind på. Og luftfilter for os nuden. Ja. Altså, jeg havde el-totag i min første bil. Din Toyota Corolla? Min Clubsport? Nej. Det var den der, altså, det var en California. Det var California, ja. Limited Edition. Det kan du bare se igen, USA, ja. Ikke? Limited Edition, ja. Med el-totag, ja. Kun nede i 2,5 millioner eksemplarer.